Her kommer en lille sød massageteknik til jer, hvis baby døjer med forstoppelse. Husk lidt babyolie. Teknikken hedder I love you. Du starter med at lave et I, efterfulgt af et L, og slutter af med et omvendt U. Sidder du med et emne, du ønsker, jeg uddyber, så skriv det her i kommentarfeltet.